Hej, det er Lone fra K-Kunst. Jeg vil gerne i samarbejde med Stof & Sy vise jer, hvordan I laver julekuglerne her fra Stof & Sys adventskalender i Premiere Plus 2. Jeg åbner Create. Broderierne kan også godt laves i tidligere versioner. Her hedder programmet ikke Create, men Design Creator. Jeg går ned, og så går jeg i Start a New Design with No Picture. Og jeg siger Næste og Draw. Og den her ramme er ok. Jeg skal ikke bruge nær så stor en ramme, men det er, jeg kan godt sige 10x10, så er det lidt mere overskueligt. Ok, og udfør. Jeg går hen på Quick Create, og så vælger jeg Shape. Der skal jeg have en cirkel. Og jeg vil gerne have både noget fyldestænk, og jeg vil også gerne have satinsting, og jeg vil faktisk også gerne have applikation, så jeg har alle tre dele slået til. Så klikker jeg på Shape, og så får jeg en cirkel frem, som er en applikation. Og lige nu der er den cirkel ikke så stor, så jeg trækker lige i den, og jeg holder Shift-tasten nede. Det gør jeg ikke. Jeg holder kontroltasten nede, fordi så kan jeg proportionalt trække det nu i den størrelse, jeg gerne vil have. Og jeg skal have den cirka 6,5 cm. Det var der. Sådan. Nu højreklikker jeg to gange. Og så får jeg nemlig min Properties dialogboks frem. Så kan jeg gå ind og ændre på både min fyldstæng og på mine settings, eller på mine line stitches. Og min fyldstæng, der har jeg jo en masse af muligheder hernede. En af dem, jeg har brugt i julekalenderen her, adventskalenderen her, er radialstæng. Og jeg siger lige apply, så kan vi se, hvordan den ser ud her. Det er sådan nogle stjernestæng. Her har jeg mulighed for at ændre på densityen, altså tætheden af stængene. Og jo lavere density, jo tættere bliver min sting. Hvis jeg siger OK, så har jeg mulighed for at trække i O'et herinde i midten, så jeg kan flytte det ud i siden, så jeg får en sjov lyseffekt, en sjov stjerneeffekt ud af det. Hvis jeg gerne vil have en anden kantstikning rundt omkring, så trykker jeg igen højreklik, og så går jeg over herover, hvor der står Satin Line lige nu. Går jeg ned, og så vælger jeg motivsting. Og så har jeg igen uendeligt mange muligheder for at vælge en søm. Og jeg kan også godt ændre, nu kan vi lige prøve at se her, hvordan den ser ud, om den er stor eller lille den her. Den er måske lige stor nok, så kan jeg gå over og ændre på størrelsen af stænget herover ved at trykke ned. Og på et eller andet tidspunkt, så kan det her stæng ikke blive længere eller blive mindre. Det var da jeg ramte 6 mm, og så kan vi se, hvor stor den så bliver. Der er utrolig mange muligheder herinde for at vælge sjove sting, anderledes sting. Og det er jo kun at gå ind og lege med de her sting, og på den her måde bliver man også mere og mere fortrolig med at finde sting og lege med sting og se, hvordan de ser ud, og hvad kan de bruges til. Og altså, vi har jo ja, uendeligt mange sting. Den var da meget sjov, selvom den nok er lidt stor, men det kan være, at jeg kan gøre den mindre. Det ser da også godt ud. Det ligner også sådan lidt noget stjerneagtigt noget. Og okay, sådan. Det er den her måde, jeg har lavet de forskellige broderier på herinde, simpelthen ved at gå ind og lege med de forskellige stingtyper. Ved at højreklikke igen, så kan jeg gå ind og sætte cross stitch på. Det kan også give en flot sting, hvis jeg nu går ind og siger, at den skal være hvad skal vi sige, bare sådan der. Så får jeg sådan nogle sting. Det var egentlig ikke den, det var. Jo, den der har jeg også brugt. Ved at sætte
den ind. Sådan. Der kunne jeg også, det var egentlig den, der jeg ville have vist jer. Sådan der, det ser også lidt sjovt ud. Så der er simpelthen så mange forskellige muligheder for at gå ind og lave små, søde, sjove julekugler. En ting, I skal lige huske, det er at gå op og gemme den her, det her filformat. I skal trykke på Save, så gemmer I her i Design, eller her i Create, i Premiere Plus 2, der gemmer I IDO-filen. I tidligere programmer ville det være en CAN-fil, I gemmer, men den kan I gå ind og arbejde videre på igen. Og så skal I gå ind og eksportere, her ind og eksportere broderierne, eller kopiere broderierne. Det var ikke... Jeg skal lige tilbage til der. Kopiere broderierne over i Premiere, eller eksportere dem, eller gemme dem som broderier, sådan så I kan bruge dem. Fordi CAN-filen eller IDO-filen kan ikke broderes op. I skal have den gemt som en enten VP3 eller en VP4 fil, alt efter hvilken broderimaskine I har. Rigtig god fornøjelse med at lave søde julekugler.